Så stopper I. Tag en træve eller en chilpæl, som min søn siger. Jeg føler ikke afmagt. Og jeg føler ikke skyld, for det er ikke min skyld. Det kan da godt være, at jeg kom til at sige noget upassende en gang imellem, men jeg skulle da ikke mene noget ondt med det. Og det er i hvert fald ikke racisme. Men I har måske ingen humor. Altså, I må meget undskylde, jeg kan ikke se, at det her skulle være værre end så meget andet. Det havde da været værre, hvis I var handicappet. Eller fattige. Jeg møder et hvert menneske, som det menneske det er. Uanset hudfarve. Jeg vælger mine partnere efter personlighed og ikke hudfarve. Så lad være med at sige til mig, at hudfarve har styret min valg, for det har det ikke. Jeg er ligeglad med, hvilken hudfarve folk har. Hudfarve har ingen betydning for mig. Overhovedet ikke. Slet ikke.